Så er det blevet tid til paneldebat. Vi skal diskutere, hvordan vi undgår at udvikle et teknologisk A- og B-hold i Danmark. Og nu flytter mig lige, fordi det er faktisk Jim, som vi har mødt tidligere, der skal herop og stå. Jim, kom endelig op på scenen. Så skal vi byde velkommen til Märtha Renberg, som er partner i den virksomhed, der hedder Dare Disrupt. Og hun er blandt andet specialiseret i kunstig intelligens, i 3D-print, som vi har talt om tidligere, og bevarelse af miljøet i digital produktion. Værsgo, Märtha, kom herop. Så skal vi møde Anders Don, som er CEO i Deloitte, en branche, der i den grad også er påvirket af disruption i øjeblikket, og som derfor har gjort sig en hel masse tanker om, hvad den teknologiske udvikling gør ved os. Velkommen, Anders. Og så endelig så skal vi sige velkommen til Claus K., der er President of Business Areas i NCC Building, som selvfølgelig også har øjnene stift rettet mod den teknologiske udvikling. Velkommen. Og det er sådan, at vores paneldeltagere lige har et par minutter først til at lige at komme med deres synspunkt på det her emne. Og lad os bare starte med dig, Jim. Du er varm. Altså, det er jo lidt unfair, at jeg får lov til at sige noget igen, kan man sige. Men lad mig gøre det ganske kort. Jeg er jo overbevist om, som jeg sagde, at vi har en fantastisk mulighed for at genopfinde vores samfund. Og det afgørende er, at vi finder en måde at få alle med på den rejse. Det handler om kompetencer. Det handler om villigheden til at lave eksperimenter. Og det handler om nogle politiske rammebetingelser, som øger vores hastighed. Vi skal være de hurtigste, fordi vi er så små. Og det er i virkeligheden vores største mulighed i den fremtidige verden at være hurtige. Og udnytte, at vi er små, så skal vi tænke globalt. Og begge de dele kan vi faktisk rigtig godt. Tak skal du have. Så vil jeg give ordet videre til Märtha. Jamen, jeg blev faktisk lidt provokeret af det der Kodak-eksempel, så jeg tænkte bare faktisk, at sidste minut, jeg skulle disrupte min egen tale. Det Kodak-eksempel for mig er vigtigt, er at ikke ende op der, hvor Kodak døde, men at kigge på alt det, der er sket efter. Altså, bare at det billede blev digitalt. Så har vi lige pludselig machine learning, som gør, at det er muligt at have selvkørende biler. Så har vi lige pludselig Airbnb, der kan bygge tillid på en platform. Alt den vækst, der er sket efter, at billedet blev digitalt. Så det er lidt uambitiøst, du bare stopper og siger, når Kodak døde. Og det er lidt egentlig den tankegang, jeg gerne vil promovere til byggebranchen også. At det er super fedt at se derude, alt det, der sker, hvor vi digitaliserer værdikæden i byggebranchen. Men det er jo ikke godt nok at bare sige, okay, så sælger vi det til det samme produkt, nu er det bare digitalt. Altså, jeg går jo ikke med mit digitale billede for det fremkaldt. Vi skal altså gå fra en scarcity-model over til en gratis-model. Hvordan ser det ud, når jeres services og ydelser, som I yder lige nu, er helt gratis? Hvad kan I så gøre? Hvilke nye problemer kan I gå ud efter? Så når bundlinjen forsvinder, så kan jeg også stille større spørgsmål i toplinjen. Og der er kæmpe problemer. Vi var lidt inde på det klima. Jeg peger det ikke mod jer, jeg peger fingre i den retning, hvor vækstmulighederne er. Altså i byggebranchen, så er der en tredjedel af den spild i EU kommer fra byggebranchen. En yderligere tredjedel kommer fra mining, og det føder jo også ind i byggebranchen. En tredjedel af verdens CO2-udledning kommer fra vores bygninger. Og en tredjedel af den energi og materiale, vi har brug for globalt, er der behov for i byggebranchen. Og det er jo kæmpe muligheder at forberede sig for en klimavenlig, ikke bare klimatilpasning, men klimaforbedrende byggebranche. Det tror jeg personligt er kilder for ny vækst. Ikke bare optimere de eksisterende ydelser, men at kigge på, hvor der er de helt nye, spændende forretningsmuligheder. Tak skal du have. Anders? Ja, men jeg tror, jeg vil tage afsæt i Darwin og i Survival of the Fittest. Og som I jo alle sammen ved, så det han sagde dengang for 150 år siden, det var jo, at det jo ikke er den stærkeste. Det er ikke mest kloge, men det er den, der er mest omstillingsparat, der overlever. Og det har vi jo set de sidste 100 år. Listen af virksomheder, af offentlige virksomheder, private virksomheder, lande, byer, der er blevet udsat for disruption. En række af dem eksisterer ikke længere. Det handler jo sådan set om, om man kan tilpasse sig. Så det vigtige spørgsmål for mig, det er, hvilken ramme skal vi skabe, for vi er dygtige til at tilpasse os? Og det er jo ikke sådan, at Kodak ikke var meget langt. De var faktisk meget langt. Men de tog et valg. De tog et valg om, de ville ikke gå den vej. De ville gå en anden vej. Og mange af de virksomheder, I ser, der forsvinder, de forsvinder jo på et tidspunkt, hvor de faktisk er rigtig langt. De bruger også penge på innovation.
men det kan ikke skabe en kultur og en platform for forandring. Og det går ikke kun på virksomheder, det går også på lande. Man kan sige, at Danmark har i mange dimensioner et helt fantastisk afsæt. Vi elsker at tale os selv ned. Jeg synes, vi skulle tale os selv op. Uanset om det er de 17 bæredygtighedsmål for FN, om det er konkurrenceevne, om det er innovationskraft, uanset hvordan vi måler, så ligger vi rent faktisk temmelig godt. Og det er jo noget bedre at have et super godt afsæt, end at ligge skidt og skulle kæmpe sig op. Vi har et fantastisk afsæt. Spørgsmålet er, om vi kan omstille os. Spørgsmålet er, om vi kan omfavne det mellem private virksomheder, offentlige virksomheder, om vi kan finde en regulering, der passer, om vi kan finde de konstellationer, som gør, at vi rent faktisk kan omstille os. Det tror vi kan. Det håber vi kommer til at debattere. Tak skal du have. Jeg er utrolig gammel. Jeg hører ikke særlig godt. Kan vi få en lille bitte små lyd, mere lyd i monitoren? Tak skal du have. Så vil jeg gerne gå til Claus. Ja, tak. Jeg vil starte med at slå fast, at jeg mener, at ny teknologi og digitalisering er en gave til os, der kommer fra byggebranchen. Jeg ser den traditionelle bygge- og anlægsbranche som en branche, som I også kan se i filmen og se udenfor, er begyndt at anvende en række digitale værktøjer som BIM-modeller, VDC, virtual reality, droner, robotter osv. Ny teknologi vil i fremtiden kunne være med til at optimere de bygninger og de anlæg, som vi producerer for vores kunder. Men som jeg ser det, så er vi slet ikke i nærheden af at udnytte de muligheder, der ligger i digitalisering og i den teknologiske udvikling. Ofte anvendes de digitale værktøjer uden digital sammenhæng og uden sammenhæng aktørerne imellem på de projekter, vi arbejder på. En digitalisering, hvor digitale værktøjer og digitale processer bliver integreret med vores BIM-modeller og vores VDC, vil uden tvivl skabe et kæmpe spring fremad for vores branche, både for vores kunder og for vores virksomheder, men også for samfundet. Digitaliseringen vil give os mulighed for, som I også kan se udenfor, at bygge virtuelt, før vi begynder at bygge i virkeligheden. Det vil betyde, at vi kommer til at undgå spild i en kæmpe omfang og en masse omgørelse, som I går og gør til hverdag. Byggebranchen er traditionelt meget fragmenteret og sammensættes næsten forskelligt fra projekt til projekt. Ja, det er lige før, det virker som om, nogen har sat en ære i at vælge et nyt hold hver gang. Og derfor tror jeg, at digitalisering vil være med til at hjælpe os eller afhjælpe ulemperne ved denne fragmentering i vores branche. Vi skal formå at arbejde meget tættere sammen på et meget tidligere tidspunkt i vores byggeprojekter. Anvendelsen af big data, som også har været nævnt, og kunstig intelligens, vil sikre, at vi kan skabe langt mere optimale løsninger for vores kunder, for virksomhed og for samfundet. Vi vil kunne reducere vores energiforbrug helt vildt, og vi vil kunne kreere langt mere bæredygtige løsninger ved at anvende indsamlede data fra byggerier og anlæg, som vi allerede måler på. Vi står over for en transformation i vores branche. Jeg tror, der er rigtig, rigtig langt, før vi bliver digitaliseret, for vi har mange forskellige startspositioner. Vi får brug for nye evner, vi får brug for nye kompetencer, hvis vi skal kunne samarbejde i en digital verden. Så den helt store udfordring for vores branche, tror jeg, er, at virksomhederne skal være forandringsparate og prøve at slippe taget i, at vi hele tiden skal løse de opgaver, der ligger lige for. Tak. Så kan jeg ikke lade være med at tænke på, for nu er flere af jer, der har været inde på, at vi skal fortsat være i front, eller vi skal lægge os i front ved at være små og smidige og omstillingsparate. Men der er også flere af jer, der har været inde på, at vi skal sørge for at have alle med. At det her måske globalt set ikke er et udtryk for, at der er jo en gigantisk ulighed økonomisk på verdensplan, at den nederdel måske kommer til at indhente os andre, for eksempel via disruption, fordi at så stor en global ulighed ikke er holdbar i længden. Jim? Ja, det vil jeg meget gerne kommentere på. Jeg har brugt meget tid på problemet, og når jeg betragter det, så vil jeg først sige, at den industrialisering, vi har gennemgået de sidste 100-150 år, har jo faktisk løst en masse problemer. Vi har trukket en milliarder mennesker ud af fattigdom. Vi har en levedygtighed, som er fordoblet. Hvis vi kigger på alle de parametre, som har at gøre med mennesker og menneskers overlevelse og muligheder, så er de faktisk blevet forøget i den teknologiske udvikling.
Og det, der er interessant med digitalisering, det er jo faktisk, at teoretisk set er den tilgængelig for alle. Det vil sige, at den mindste idé fra en kvinde i Kigale, Rwanda, som har god mobildækning, kan få et globalt marked. Det kunne man ikke før. Så i virkeligheden er teknologien en enorm demokratiserende effekt, der skaber mulighed for alle. Det er vi bare ikke vant til. Og hvis ikke vi er hurtige i at sikre, at alle forstår at udnytte den nye teknologi, og derfor er det, at uddannelse bliver så vigtig, så vil vi skabe en større forskel, og jeg er så sikker på, at den her fjerde industrielle revolution bare bliver sådan en helt almindelig revolution, hvor mange mennesker vil sige, at det her det er unfair. Og hvis vi gør det rigtigt, så kan vi faktisk få alle med. Meget mere, end vi kunne tidligere, fordi det er så tæt. Og i virkeligheden kan teknologien, som på en eller anden måde skaber problemet, også være løsningen, fordi alverdens viden er tilgængelig uden omkostninger for alle mennesker i verden. Jeg kan prøve at se på Khan Academy, som har 44 millioner elever i et klasselokale. Og det er derfor, jeg mener, at vi skal være proaktive. Hvis vi bare fortsætter, som vi plejer, så tror jeg, at vi får en større forskel. Og så tror jeg, at det kollapser. Og så misser vi den største mulighed nogensinde for at skabe et bedre samfund. Men lige præcis de mekanismer, gør det ikke meningsløst at tale om, at vi som nation skal være i front, Märtha? Jamen, mon ikke, der ligger meget mulighed for at yde soft power, altså som land, fordi hvis vi kigger på byggebranchen specifikt, så mange af de initiativer, jeg ser i hvert fald fra top-down styrede totalitære lande, Dubai, som er utrolig langt fremme i forhold til at 3D-printe bygninger, de skal lave 30% af alle bygninger 3D-printet 2030, og det er fantastisk, og i Kina ser vi utrolig meget fedt, men det er jo meget top-down styret, og teknologien teoretisk er til stede, og teoretisk er demokratiserende for resten af verden. Men jeg vil sige, at den er liberaliseret, ikke nødvendigvis demokratiseret. Fordi hvis det stadigvæk koster dig $26 i sekundet at streame en video på YouTube, som det faktisk gør i mange steder rundt omkring i verden, så nytter det ikke rigtigt til noget, at du har Khan Academy for den sags skyld. Eller hvis du ikke engang ved, hvordan du skal stave til Khan Academy. Så der er rigtig meget, vi stadigvæk har at gøre, og der er en tendens også, eller måske er det også nødvendigt at kigge, hvor kommer det her narrativ fra, at den her teknologi er demokratiserende. Den kommer fra et andet land, som er ultraliberalt. Den kommer meget fra USA, og der tror jeg, vi i Norden, nu er jeg ikke dansker, jeg er svensker, så jeg håber, at det her kan være et nordisk initiativ, har rigtig meget med vores værdigrundlag til at tale om, ikke bare leadership, men co-leadership, og gerne bottoms-up drevet lige så meget som top-down drevet. Men Anders, hvad er det, der lige præcis skulle kunne gøre, at vi her i Danmark skal kunne lægge os i front, når det kommer til at bruge den teknologiske udvikling og skabe et vækstmarked ud af den? Jeg tror, hvis man starter med at kigge på, hvad vi har, det er sådan et meget godt sted at starte og se på, hvad er vi i dag, så er vi en nation af relativt højt uddannelsesniveau. Vi er, som Jim også sagde, vi er et lille land, vi er et relativt agilt land. Vi har en stærk public sektor, som hvis vi kunne få det til at arbejde endnu bedre sammen med den private sektor, tror jeg, der ligger et kæmpe potentiale der, som vi slet ikke har set udnyttet endnu. Så vi har, og som det blev sagt før, vi skal ikke, i Deloitte er vi 250.000 mennesker globalt. Der er mange i Deloitte på tværs af de 100 lande, der kigger til Norden. Så når jeg fortæller, at ud af de 5 fedt toplande på de 17 bæredygtighedsmål, der er 4 af dem fra Norden, det gør et stort indtryk. Vores værdier, vores tilgang til mennesker, vores tilgang til at samarbejde, den er vi jo så vant til hver dag, at vi glemmer, hvor stort et aktiv den er. Så jeg tror, at vi skal fokusere på vores styrker, og så skal vi til at fokusere på, hvordan er det, vi sammen kan udvikle. For nylig, bare et eksempel, det her med at prøve at udvikle en ny NemID-løsning. Det er jo mellem bankerne og pengeinstitutterne og den offentlige sektor. Og det løber sikkert ind i nogle dilemmaer, det gør man altid. Men man lander helt sikkert med en bedre løsning. For det, jeg tror, der er vigtigt, det er jo, at uanset om det er det private eller det offentlige, der udvikler, så den lense, man kigger med, det bliver jo nødt til at være i forhold til os som indbyggere, borgere eller kunden, hvis man er en virksomhed. Og hvis man gør det og udvikler sammen, og bringer uddannelsen ind i det, så tror jeg, vi har utrolig gode muligheder. Bare for at give et eksempel.
Vi beskæftiger os meget med robotics lige nu i den offentlige sektor, sådan set også i den private sektor. Det er både simpel robotics og mere avanceret robotics. Det er meget, meget sjældent i de virksomheder eller offentlige institutioner, vi går ind og hjælper, at det ikke bliver taget meget positivt. For meget af det, det fjerner, det er jo administrative opgaver, det er kontrolopgaver, det er rapporteringsopgaver, og det betyder, at lige fra lærer til sygeplejersker i den offentlige sektor til alle mulige andre steder, får mere tid til det, der i virkeligheden er værdiskabende. Og jeg tror, vi skal fokusere på, at vi står ret stærkt, og så lægge en handlingsplan sammen for det. Så tror vi har alle muligheder. Alle muligheder. Claus, hvad bør man have øjnene stift rettet mod, hvis man er en del af byggebranchen, når man tænker på hele den her teknologiske udvikling og de disruption-farer, der jo ligger og lurer? Du må lige gentage det starten. Hvad er det, man skal have øjnene stift rettet imod? Ja. Altså, hvordan i byggebranchen, hvad skal man gøre, når man kigger ud over landskabet og tænker, der er mange andre, der har masser af gode teknologiske idéer, og de har også adgang til alt det, jeg også har adgang til. Ja. Hvordan er det, man skal tænke? Sådan som vi ser på det, så tror jeg, man skal tænke på hele tiden at forsøge at gøre sin forretning bedre. Og vi arbejder jo hele tiden teknologisk med at forsøge at gøre det bedre. Vi har så mange ting i den her branche, som vi kan gøre bedre i fællesskab. Som jeg var inde på, så er det en meget fragmenteret branche, som vi lever i. Og det er vigtigt, at vi hjælper hinanden med at komme videre. Og derfor mener jeg også, som der blev sagt, der er brug for, at vi bygger på de værdier, vi rent faktisk har. Og vi har i Danmark nogle muligheder. Fordi vi jo har værdier i Danmark, der gør, at alle skal være med. Vi har langt bedre sammenhængskraft, end man har i mange andre steder i verden. Og derfor tror jeg faktisk, at vi har en god mulighed for, hvis vi hjælper hinanden og efterspørger tingene hos hinanden, for at komme videre med den teknologiske udvikling. Men lige præcis den sammenhængskraft, vi har i Danmark, hænger vel også sammen med, at vi har en stærk fagbevægelse, og vi har det traditionelle arbejdsmarked, vi har. Præcis. Men det er jo det, der godt, altså man godt kan se nogle farer lure på, i og med, at der bliver måske flere løse ansættelser, og at det bliver nogle andre former for ansættelsesforhold, vi kommer til at arbejde med i fremtiden. Ja, men jeg tror stadigvæk, at vi kommer til at bygge på det, vi har. Og vi har et samfund i Danmark, hvor vi bygger på, at vi alle sammen skal være en del af det. Og det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Vi arbejder også i branchen med integrationer, som vi også har talt om tidligere i dag. Vi tager mange lærlinge. Vi tager mange flygtninge ind. Vi har en tendens til at arbejde sådan, så alle forsøger at få alle med. Og jeg tror faktisk også, at den her teknologiske udvikling vil gøre, at nogle af de processer, vi kommer igennem, gør, at det bliver meget lettere. Det bliver meget mere effektivt, men det bliver også lettere at være en del af vores branche. Så man vil også have mulighed for at tage folk med, som måske ikke på nuværende tidspunkt har de kompetencer, der er nødvendige. Jim? Jamen, jeg tror jo, at du er inde på en meget, meget vigtig dimension, som handler om, hvad er arbejde i fremtiden. Altså, jeg tror jo, at på mange måder, hvis man sådan skal tage den optimistiske hat på, så har vi jo indtil nu skabt en verden, hvor vi forsøger at få vores liv til at fungere omkring et arbejde som det centrale. Og når man taler med nogle af de nye innovative modeller, Uber, som vi diskuterede tidligere, som eksempel, så siger de, jamen, hvorfor kunne vi ikke have vores liv som centrum, og så har vi arbejdet udenom det. I den forstand, at vi er meget mere fleksible. Vi er måske ikke ansatte, men er projektorienterede. Og det tror jeg vil være en trend. Vi skal simpelthen genopfinde definitionen af arbejde. Hvorfor kunne vi ikke have lige så gode, kan man sige, arbejdsvilkår, når vi ikke er fastansatte et sted, men mere fleksibelt ansatte? Og specielt i en branche, som er så dynamisk som byggebranche, som jo er en projektorienteret dimension. Så det tror jeg er en dimension, det er at prøve at genopfinde arbejde, så det ikke er en 8-4 tankegang, men en, jeg har nogle evner, der kan bruges i forskellige sammenhænge. Der er en række platforme, som tænker sådan i dag. Og så tror jeg faktisk, at vi skal skabe mulighed for, og det tror jeg er den største løsning på arbejdsløshedsrisikoen, at vi skaber mulighed for, at man kan skabe sit eget job. Altså hele grundtanken om, at man skal ansættes, er måske en fejlagtig. Og hvorfor ikke lave enkelte virksomheder? Du nævnte det selv. Altså, hvordan kan det være, at en taxichauffør i Uber-sammenhæng er jo i princippet en entreprenør med en bil? Og hvis vi gør det meget, meget enkelt, så vil de unge mennesker kunne skabe deres egne jobs.
Og måske er det dem, der har de meget større idéer. Så når vi skaber muligheder for, at de skaber deres egne jobs, så bliver det ikke sat ind i nogle rammer og nogle båse, hvor de først 5 år senere får lov til at være kreative. De er kreative fra starten, og måske er det, der driver en innovationsbølge. Udfordringen bliver, at vi er meget identificeret med vores job. Når I sådan skal sige, hvem er jeg, udover at jeg var, det var ikke cool, det var shit. Det er shit. Det er shit, ja. Så siger de som det første, hvad laver du? Jamen, jeg er bestyrelsesformand i Mærsk, og så er der allerede nogen, der siger, nå, så ved jeg lige præcis, hvem du er. Så på en eller anden måde har vi knyttet vores personlighed til det der titel på et job, og det tror jeg, vi bliver nødt til at udfordre og genopfinde. Hvad vil det sige at have et arbejde? Og snakke om, hvad er det for en indflydelse, vi har i verden, eller hvor er det, vi bidrager, i stedet for at tænke titlen på jobbet. Jeg skal nok vende tilbage til dig, Anders, også der med, men det skal vi næsten lige have Claus' kommentar til, for er byggebranchen, som jo er reguleret både af en masse statslige regler, men også af arbejdsmarkedet, jo også er gennemreguleret, er I overhovedet gearet til sådan en verden, som Jim tager op der? Jeg tror, vi er meget gearet til faktisk at være nogen, der kunne skaffe jobs for individuelle personer. Det ser vi masser af steder, vi ser masser af folk, der faktisk arbejder på den måde. Der er nok et skridt hen til, hvor Jim er, fordi det her med at genopfinde sit eget job hver mandag morgen, som jord- og betonarbejder, er måske en lille smule anderledes. Men der er ikke nogen tvivl om, at den teknologiske udvikling ved vi faktisk ikke, hvor vi fører os hen. Vi er en meget traditionel branche, og vi har ikke andet arbejdet med det her de sidste 5 år måske. Så der er rigtig langt fra det tankesæt, vi har nu, til der, hvor vi et eller andet sted skal hen. Og vi ved ikke, hvor vi skal hen. Og det er derfor, jeg tror, at man er nødt til at være meget omstillingsparat i vores branche. Og der er det, at man bliver der meget mere agile, hvis man har sit eget firma og kan byde sig ind. Og det kan sagtens blive en del af den udvikling, der kommer til at ske, og som også er medvirkende til, at de mindre virksomheder får den støtte, de har behov for i det her. Så det kan jeg sagtens se. Men jeg tror, der er et stykke derhen, men det er nok, fordi jeg kommer fra en traditionel byggebranche. Anders og så Mærta. Så til det med talenter, som jo du startede med fagbevægelsen og regulering. I 2025 forventer vi, at ud af vores cirka på det tidspunkt måske 300.000 mennesker, der er der 40% af dem, der ønsker at være fleksible. Så de er ikke ansat i Deloitte, men vi garanterer kvaliteten. Og det er jo ikke, fordi vi har sat os ned og sagt, det synes vi er en super god idé. Jo, det synes vi nu. Men det er jo sådan set startet med, at talenterne ønsker noget andet. De ønsker at arbejde på en anden måde. De ønsker at udfolde sig på en anden måde. Og der tror jeg, at vi skal finde de der gode eksempler, når vi skal regulere vores kære samfund i fremtiden, til at sige, jamen hvis vi insisterer på, at det skal blæse den vej, og der er stiv cooling den anden vej, så kommer vi ingen steder. Så igen, for os som eksempel, det ville være en katastrofe, hvis vi skulle proppes ned i en kasse, der sagde, at vi skal have den her type arbejdsregler. Selvfølgelig skal der være regler, og selvfølgelig skal der være social security og alt muligt andet. Men vi bliver nødt til at være innovative i reguleringen. Det vi jo allerede ved nu, det er, at udviklingen søger derhen, hvor den får lov til at blomstre. Og vi kan intet gøre ved det. Vi kan drømme om det, men vi kan ikke. Så vi bliver jo nødt til at omfavne det og sørge for, at det sker på en bæredygtig måde og på en udviklende måde. Og jeg synes, det er et meget godt eksempel, som Jim rejser der med. Talenter ønsker noget andet. Arbejdsstyrken ønsker noget andet. Og vi kan ikke gøre noget ved det. Vi kan arbejde med det. Men så tegner der så ind i mit hoved bare lidt en model, hvor altså, vi har jord- og betonarbejderen, som Claus taler om, som ved Gud i himlen ikke har lyst til at genopfinde sig selv hver eneste dag, eller søge sit eget job, eller opfinde sit job hver eneste dag. Og så en anden gruppe, der er sådan, vågner om morgenen og tænker, nej Gud, nej, hvem skal jeg være i dag, som skifter arbejde et par gange om ugen? Ja, altså, er det sådan en virkelighed, vi kommer til at stå overfor? Det håber jeg ikke. Men det kunne sagtens være, hvis ikke vi har den rette fokus og uddannelse og meget omkring, du nævnte faktisk inspiration tidligere i dit foredrag, Jim, altså at inspiration bliver utrolig vigtigt som virksomhed, kan man inspirere sine medarbejdere. Bare for at bygge videre på det her med, at vi alle sammen skulle være vores egen job, og mit liv og mit job er sådan set lidt det samme. Det er jeg meget tilhænger af, men det er klart også, at det kræver noget top-down fokus, fordi den måde, vi i dag måler økonomisk vækst, er stadigvæk fra en model fra 1958. Altså, hvor vi har en meget traditionel måde at måle vækst på, og også jobskabelse derefter. Så jeg tror også, det kræver både top-down fokus i forhold til uddannelse, men også i forhold til de KPI'er, som vi måler vores samfund på. I den forbindelse, så tror jeg også, man kan lægge vægt på de eksempler lige nu. Nu bliver jeg måske lidt konkret, fordi vi alligevel står her i byggebranchens årsdag. Og du nævnte lige før, Claus, hvor teknologierne bærer hen, og det kan være svært at forudse.
Og der kræver det noget teknologisk intuition, som jeg gerne vil tale om. Altså at vi ved, hvor teknologien kan gøre for at optimere de eksisterende aktiviteter, men også hvor de nye teknologier bringer nye vækstmuligheder. Og det jeg ser, men det igen, nu bliver det lidt en religion, en trosag, men det jeg ser, at teknologi er i stigende grad noget, der er for at empower vores slutbrugere. Altså vi skal give magt til slutbrugeren, ikke tage magten fra dem. Kom lige hjem fra Amsterdam nu, hvor der blev bygget en bro i metal. Og dem, der byggede den her bro, det er designers. De er ikke arkitekter, de er ikke ingeniører, de er designers. Og det er fordi, de har et software til stede, som gør topology optimization for dem, og kan regne ud helt, hvordan den her bro skal være. Og de er sådan set kun designers. Og det er den vej, teknologien bevæger sig i retning mod. Men det kræver selvfølgelig, at vi viser, at den her teknologi er tilgængelig, så at vi alle sammen måske kan begynde at tænke de her store tanker og være kreative. Og der tror jeg også, at fagbevægelsen har en kæmpe rolle at spille, som er et sted ikke bare for at udveksle rettigheder, men udveksle muligheder. Jeg kunne godt tænke mig lige at dykke ned i noget, du nævnte i begyndelsen, nemlig at det kæmpe store potentiale, kan man sige, for at fokusere på bæredygtighed og finde vækstområder inden for det i byggeriet. Ja. Hvis du bare lige skulle give et eller to gode råd til byggebranchen, hvor ville du så synes, de skulle tage fat? Kig på de teknologier, der muliggør klimatilpasning, og det er nogle nye teknologier, som I måske allerede arbejder med, altså 3D-print i byggebranchen. Ikke kun noget, som vi har brugt i designstadiet, men som nu i stigende grad bliver brugt i eksekveringsstadiet. Det er en kæmpe spændende teknologi. Jeg tror også på blockchain-teknologi, som kan enable, at vi har en cirkulær produktion, altså hvor vi går, som stakeholders i et byggeprojekt går ind og siger, jeg ejer den her del, den sætter jeg ind på blockchain, du har det her vinduer, og når bygningerne ikke skal bruges mere, så ved vi alle sammen, at okay, hvis del tilhører hvem, så kan vi have fuldstændig cirkulær økonomi. Det ser jeg også rigtig meget frem til. Og så ser jeg også meget muligheder, selvfølgelig den teknologi, jeg allerede bruger, altså kunstig intelligens til at lave nogle life cycle assessment af alt det, I allerede planlægger nu. Så jeg vil kigge meget på teknologien. Jim? Jamen, jeg har også et par forslag. Altså det, jeg tænker meget på, det er at kigge på levetiden af et produkt, i stedet for at kigge på at sælge produktet. Altså levetiden af en bygning, hvis vi tager det som eksempel, er jo en langt større økonomisk interessant størrelse end bare bygningen. Hvis man kan spare omkostninger i levetiden af en bygning, så kan man jo, kan du sige, løse et økonomisk problem for en ejer af en bygning, og dermed være med i den værdiskabelse, den besparelse, som man skaber. Så det er en måde, jeg tit tænker på. Det handler jo om at designe for billig levetid. Men så må jeg lige spørge om noget, fordi så får man jo altså kun solgt én bygning. Altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, det ved alle mennesker, at elpærer, det kunne man sagtens producere, så de kunne holde i 50 år. Ja. Men det gør man jo ikke, for det vil jo ikke få solgt særlig mange elpærer. Nej, men det er fordi, vi har antagelsen om, at vores forretningsmodel er at sælge produktet. Mm. Hvis nu forretningsmodellen er at have en kontinuerlig indtægt fra en bygning, så er det jo langt mere lukrativt på lang sigt at have en, det jeg kalder en recurring revenue, altså en omsætning, der kommer, fordi vi har gang i nogle bygninger, i stedet for, at vi kun skal bygge. Og det er måden at tænke på. Det andet, jeg vil foreslå, at man kigger meget ind i, det er de data, der er i en bygning. Altså, lige i øjeblikket er virksomheder som Google og Amazon, jeg ved ikke, hvor mange her, der har en Echo, sådan en, man siger, Alexa, tænd lige lyset i stuen. Er der nogen, der har sådan en? Det bør jeg lige skaffe jer. Det koster ikke særlig meget. Hvorfor koster den ikke særlig meget? Fordi Amazon vil rigtig gerne ind og høre, hvad det er, I siger i stuerne. Ideen er, at den først reagerer, når man siger Alexa. Men jeg spørger mig selv, hvordan kan den vide, at jeg siger Alexa, hvis den ikke lytter hele tiden? Og det, den egentlig skulle gøre, det var at sørge for, at din shoppingliste, den hele tiden er up to date. Så når jeg bruger min derhjemme, så siger jeg Alexa, put lige mælk på indkøbslisten. I USA, der kører den bare mælken direkte. Og hvorfor gør de det? Hvorfor vil de ind? Hvorfor har Google købt Nest? Jamen det er fordi, at de data, der er i et hus, i et hjem omkring mennesker, er utrolig værdifulde. Og de vil bruge dem til at lave reklamer. Det har jeg ikke tillid til. Jeg vil helst ikke have min Alexa tændt, medmindre jeg har brug for den. Jeg har meget mere tillid til en NCC eller en byggevirksomhed, som gør det for at optimere mit liv i min bygning. Og den tillidsdimension, synes jeg, er en, som er afgørende for at konkurrere mod de her digitale virksomheder, som i virkeligheden bare prøver at finde ud af, hvad vi tænker, og så sende de varer, de tror, vi har brug for lige om lidt. Hvis vi tager bilbranchen, så vil jeg sige, lær andre brancher. Bilbranchen har indset, at den teknologi og software og data, der skal være i en bil, den skal Amazon og Apple og Google
ikke ind og styre, og derfor er de meget, meget voldsomme investeringer på at styre det selv. Og på samme måde vil jeg opfordre jer til at kigge på de data, og hvordan man kan lave nye forretningsmodeller med dem, på en tillidsfuld måde, for det tror jeg også som forbruger har brug for. Claus? Jeg vil bare sige, at vi arbejder jo rigtig, rigtig meget med bæredygtighed, og vi arbejder med det, vi kalder totalværdi i bygningerne. Så vi har det her tankesæt, at det jo ikke bare er at bygge en bygning og sælge den. Det var det, vi gjorde i gamle dage. Det hed Cost Plus. Vi er nødt til at sælge en bygning, som faktisk opfører sig mere intelligent i den levetid, den har. Men vi er også nødt til at kigge på brugen af den bygning. Kan den rent faktisk bruges mere end én gang? Kan den kun bruges i den første lejers tid? Eller er der faktisk mulighed for, at man kan ombygge den på en relativt let og ikke særlig omkostningstung måde, sådan så den kan bruges igen og igen? Så vi kigger længere end bare at sige, kan vi spare på energien i den bygning i dens levetid? Vi prøver faktisk også at gøre det bedre for de virksomheder, der flytter ind i de her bygninger, sådan så det rent faktisk bliver bedre for dem. Og i den sidste ende skulle det også meget gerne blive bedre for samfundet. Det er vigtigt, hvis man får i lokalsamfundet får nogle store virksomheder eller nogle andre virksomheder, som faktisk smitter af på det og skaber et godt grundlag for det lille samfund eller det store samfund. Men er det, Claus, den generelle tankegang i branchen, eller er der et mindset, der skal flyttes? Ja, det er helt klart, at det her, det er, når jeg taler om det her, så er det, hvordan vi arbejder med det i NCC. Og det er klart, der er et mindset, der skal flyttes. Vi kommer fra en meget traditionel branche. Vi kommer fra folk, der ikke har nogen særlig uddannelse nødvendigvis. Så det er et mindset, der skal flyttes, at vi skal gøre det på en helt anden måde. Og vi har så mange problemer, når man kigger ind i branchen. Fragmentering, dårlige projekter. I kender alle sammen historien om budgetterne, der ikke holder på det ene offentlige byggeri efter det andet. Der er masser af ting, som vi kan gøre bedre, og hvor teknologien kan gå ind og hjælpe os til at gøre det her langt bedre. Ja, Anders? Jeg skal bare en kommentar til, jeg synes, der er nævnt rigtig mange gode eksempler. Generelt kan man jo sige, at det, der sker nu, det er jo, at de fysiske produkter bliver koblet sammen med informationsteknologien i en grad, som vi aldrig har set før, og det er den blevet de sidste 10 år. Og det, der sker, det er, at informationsteknologien overtager de fysiske produkter, og dem, der nyder godt af det, det er alle de kendte navne, vi kender. Så bare lige for at tage et eksempel fra min egen virksomhed, hvor at i 2013, der havde vi et partnermøde i Danmark, hvor jeg fik en innovationsherre til at komme, og så viste han en liste over, hvilke arbejdspladser, der med høj sandsynlighed ved uddø. Det var en rigtig dårlig idé, fordi med 98,5%, så var det revisorer og accountants, der først ville dø, og der døde det partnermøde. Det, der faktisk er pointen, det er, at vi har over de sidste 5 år, vi har jo ikke drømt om, at vi kunne lave alle udviklinger selv, så vi har tætte samarbejder med Apple, med Amazon, med IBM, med læreranstalt og alt muligt andet. Og jeg tror i virkeligheden, når man hører alle de her gode idéer, alliancer er vejen frem. Man kan ikke finde ud af de her ting selv. Og det tror jeg er i hvert fald en opfordring til, hvis man ikke er kommet så langt på den bane, det er i endnu højere grad at opsøge alliancer, være meget, meget aktiv i hele det miljø. Men Anders, kan det også være alliance med konkurrenter? Fordi det strider jo virkelig mod den naturtankegang. Vi kommer til at se de mest mærkelige alliancer herfra i fremtiden. Og det er, at når folk finder det space, blandt andet mellem fysiske og informationsteknologi og big data, finder nogle muligheder, som vi aldrig nogensinde har set før. Det er jo forretningsmodeller, der bliver vendt op og ned på hovedet. Og det kan man ikke sidde, når man selv har ledet en industri i 100 år, så er det ikke dig selv, der kommer til at regne den ud. Det er ret sikkert. Det har vi desværre set for mange gange. Du bliver nødt til at have noget hjælp. Og det gør man bedst ved at lave nogle alliancer. Mærts, er du markeret? Ja, jeg tror helt klart, de mest skæve alliancer er det, vi kommer at se. Så altså, hvordan definerer vi konkurrenter? Det tror jeg virkelig, vi skal tænke os grundigt om. For at gå tilbage til det her broeksempel i Amsterdam. Den software, de bruger, de her designers for at bygge den her bro, det er helt sammen baseret på biomimicry, altså biologiske love. Og det tror jeg, der kommer til at ske meget inden for et kryds mellem byggeri og biologi. Altså, og det er bare for at nævne et eksempel. Så vær rigtig nysgerrig, kig rundt omkring jer, og jeres konkurrenter er måske ikke så relevant i den proces. Det er virkelig spændende perspektiver. Claus, du har en kommentar? Jamen, jeg vil bare sige, at jeg tror, at det her med at samarbejde med alle forskellige parter er meget, meget vigtigt. I NCC arbejder vi med noget, vi kalder Dome of Vision, som vi har stillet op i de europæiske hovedsteder, nogle kupler, hvor man faktisk ønsker, at folk kommer ind og diskuterer omkring bæredygtighed, omkring ny teknologi, omkring digitalisering, for at få nogle indspark til, hvordan skal vi gøre. Fordi helt som det bliver sagt, vi er så traditionelle, at vi dårligt har fået gummistøvlerne af. Og det betyder jo et eller andet sted, at vi skal have noget hjælp.
Og vi spørger bæredygtighedsfolk, vi sidder og kigger på hinanden, når man ser en annonce, hvor en bil viser, at der er en teskefuld tilbage, når de har sendt den ud tilbage på markedet, eller til genanvendt tingene, så er der faktisk ikke noget affald tilbage. Sådan nogle ting bliver vi jo ramt af, fordi vi har masser af affald i vores branche, vi har masser af ting, så vi har så meget, vi kan arbejde med, så det er lige før, at prioritering er vigtigt. Men indspark fra alle andre brancher, og fra, jeg lige vil sige, konkurrenter, i det omfang, vi må for konkurrencemyndigheden selvfølgelig, men ellers fra andre stakeholders i branchen og i værdikæden, er ualmindelig vigtigt. Og det arbejder vi fokuseret på i NCC for ligesom at komme videre med den her udvikling. Så kunne jeg godt tænke mig at runde noget, som både Lars Løkke Rasmussen og Mette Frederiksen var inde på, og de sagde det adskillige gange, begge to, og der er også flere af jer, der har nævnt det, vi skal have alle med. Men hvordan får vi det i en verden, der på mange måder bliver mere og mere kompleks? Jim? Det er et meget vigtigt spørgsmål. Jeg tror, det starter med, at vi skal forstå den nye verden. Og jeg synes faktisk, dit spørgsmål også til politikerne, har I selv en efteruddannelses... jeg har jo haft muligheden for at arbejde i den branche nu i 25 år. Og alligevel så sidder jeg faktisk hver eneste uge og bruger i hvert fald en time på lige at holde øje med, hvad sker der lige for tiden? Blandt andet tog jeg et programmeringskursus i programmering af kunstig intelligens. Det er ikke noget, jeg bruger særligt tit i et bestyrelseslokale, men jeg holder mig up to date. Og det er der, jeg tror, at vi mister mange, det er, at vi simpelthen ikke får alle med. Og det sjove er, at det er alt sammen tilgængeligt. Jeg går faktisk på Yale University og Stanford University, sådan cirka hver fredag eftermiddag. Og der bruger jeg en time. Og hvis vi kan få gang i det, for de unge mennesker er jo, min søn, som er 17, han er på sin anden 3D-printer, og han lærer mere på YouTube, end han gør i skolen. Så de har sådan set den mentalitet. Og hvis vi kunne udnytte det meget mere. Så jeg tror, det starter der. Og så tror jeg, det starter med muligheden for at få være lidt mere fleksibel omkring arbejdsmarkedet, så vi kan få en mere dynamik. Jeg siger ikke, at alle skal opfinde deres job hver mandag, men i hvert fald er der nogen, der godt kunne bruge den form for logik. Og så skal vi have startup-mentalitet i gang. Men jeg er ikke spor bekymret for din søn, Jim. Nej. Men jeg kan godt blive lidt bekymret for jord- og betonarbejderen, og måske også for jord- og betonarbejderens søn. Og hvordan man får jord- og betonarbejderen til at gå på Yale hver fredag eftermiddag, ser jeg ikke lige for mig. Nej, det er fair nok. Altså, der kan vi måske skele lidt til Tyskland, og vi har det faktisk i byggebranchen, hvis nogen steder. Altså den der apprenticeship, den der model med, at man faktisk uddanner. Og som jeg siger, der er rigtig mange fysiske jobs, også i den fremtidige verden, fordi vi erstatter ikke et fysisk produkt med et digitalt. Vi udvikler, enhancer et fysisk produkt med digitalt. Og det er klart, at jord- og betonarbejderne også skal kunne håndtere en computer, som optimerer, hvordan det beton bliver flyttet ud, eller hvordan man putter de sensorer i, der skal være i det gulv, eller hvad det nu er. Og der skal vi altså sørge for, at virksomhederne tager et løft og bruger de nye teknologier, sådan at alle, også ufaglærte, kan noget af det. Men fordi, hvis man kigger på det gab, der er mellem produktivitet og løn, som du selv viste i dit oplæg, og når man tænker på, at vi sidder på Yale hver fredag eftermiddag, og vi genopfinder os selv hver mandag, hvad ved jeg, og jord- og betonarbejderen, han står derude og graver i noget jord, så kan jeg ærligt talt godt forstå, at de står derude i dag. Så hvordan undgår vi den situation, at de står derude i dag, og det næste, de muligvis gør, det er at gå hen og stemme på en eller anden Trump-figur, som Mette Frederiksen var inde på? Nu skal vi jo passe, og det jeg ved godt, det var mig selv, man skal jo passe på at ikke at efterlade det indtryk, at de var betonarbejdere, bliver ender på en eller anden togstation. For det kommer de bestemt ikke til. Og hvis man lige står ude i naturen og kigger på gravmaskinen, så er den fuldt digitaliseret og graver stort set selv, og gør det måske endda førerløst på et eller andet tidspunkt. Så jeg tror, at noget af det, vi også ser i branchen, er jo, at jo mere adgang man har til digitale værktøjer, også ude på arbejdspladserne, jo mere begynder jord- og betonerne jo selv at planlægge deres arbejde. Og det vil sige, vi ved ikke, hvor det bringer os ind, men vi ved, at de bruger det her måske mere, end jeg gør derhjemme. Så de sidder måske og spiller PlayStation. Det er slet ikke væk fra dem. Så de er tæt på det her, og vil gerne bruge det her. Og hvis de får lov og får mulighed for det, så er jeg også sikker på, at de finder nogle bedre løsninger på at sætte de ting sammen, som man nu har besluttet sig for. Så jeg tror, at der vil vi også se en udvikling, at jord- og betonarbejdere begynder at planlægge deres ting helt anderledes. Måske ikke i min generation, men i dem, der kommer. Det er der så ingen tvivl om.
Så det, du siger, det er, det er på nogen måde også virksomhedernes ansvar at få skabt den her motivation. Præcis. Der skal gøres mulighed for, at man kan udvikle sig. Og det tror jeg også er blevet sagt på et tidspunkt. Man er nødt til at sætte sig nogle ambitioner. Og man er nødt til at give fri for, at folk faktisk kan få lov til at bruge de værktøjer og de muligheder, der findes. Og der vil være masser af gange, hvor vi fejler. Og det må vi så hurtigt smide væk. Og de steder, hvor vi så faktisk lykkes, der må vi prøve i en virksomhed som NCC med 20.000 ansatte at få skalet det op, sådan så det kommer til at virke de steder bredt ud over hele virksomheden. Der er faktisk en eller anden kommune, der lige har begyndt at bruge teknologi til at fordele arbejdsopgaverne blandt deres vejarbejdere, hvor man selv går ind på en iPad, og så kommer der en arbejdsopgave ud, så den tager jeg, som jo helt klart gør, at man selv har indflydelse på, hvilke opgaver man løser, og hvornår man gør det, i stedet for at få den der gammeldags arbejdstid. Og når man afslutter, så bliver der trykket på en knap, og så ved hele kommunen, at nu er det klar. Kunden ved det, og alle mulige ved det, så det er jo positivt. Ja. Mærke, du markerede? Ja, det gjorde jeg, fordi nu begynder jeg faktisk at pege fingre. Jeg tror, der ligger utrolig meget på kommunikation, mindsetting, inspiration, og så vil jeg gerne pege fingre på medierne og mediebilledet. Der er meget en frygtbaseret. Ja, det kan jeg. Tak, jeg kan det gerne med dig. Men der er en utrolig frygtbaseret agenda, der bliver ført omkring fremtiden og den disruption-billede, vi ser. Jeg ville synes, det var super fedt at læse nogle flere historier omkring, hvordan man skaber sit eget arbejdsliv, hvordan virksomheder kan hjælpe sine medarbejdere at skabe sit eget arbejdsliv, og hvordan man kan bruge de her nye teknologier, som er til stede for at skabe sin egen hverdag. Det synes jeg ville være super godt, også for at ligesom, echo det, som Lars Løkke Rasmussen sagde i morges, at ellers så bliver det utrolig nemt for os at stille. Jeg søger nogle meget simple svar på utrolig svære spørgsmål. Det er altså også fordi, at jeg ved ikke hvorfor journalister lige er bare programmeret til at være sådan nogle små problemsøgende missiler. Og jeg giver dig fuldstændig ret, så jeg skal nok prøve at blive bedre. Altså, den biologiske forklaring er, at vi har noget, der sidder herinde, der hedder amygdala, som er noget, vi brugte for tusindvis af år siden, mere end 10.000 år siden for jage. Og der skulle vi jo selvfølgelig tage imod negativ information 10 gange mere end positiv information. For hvis der var noget, vi hørte i den der busk, så skulle vi i hvert fald løbe den anden retning, selvom det bare var en fugl. Den har vi desværre stadigvæk. Så teknologien brager afsted, men vi har den stadigvæk, og vi tager til os negativ information 10 gange mere effektivt end positiv information. Så lige lær det, når man læser nyheder. Jeg går til min læge morgen og får noget medicin, der kan sætte amygdala ud af kraft. Jim, du er markeret. Nej, det var bare, jeg tror jo, at det vi skal, og der skal vi være lidt stolte også, at vi har et godt udgangspunkt. Vi har en kreativ måde at samarbejde på. Vi har stor respekt for alle typer af jobs, om det er professoren eller jord- og betonarbejderen. Og vi har en hastighed i den måde, vi gør ting på. Og så har vi i øvrigt en kultur, som jeg var inde på tidligere, med sådan lidt flexicurity. Vi tager hånd om hinanden. Og hvis vi bruger alt det, men er ambitiøse, så tror jeg faktisk, at vi kan ikke bare løse det her problem, men vise resten af verden, hvor meget værdi vi kan skabe for virksomheder, for samfund og for borgerne. Glem ikke, at når vi gør det her rigtigt, så bliver hverdagen også bedre. Og det skal, synes jeg, vi skal italesætte i Danmark. Vi skal opfordre jægerne fra mediebranchen om at prøve at finde de eksempler, og vi skal alle sammen finde de gode eksempler. Og så skal vi være meget bevidste omkring risiciene, der er, og prøve at håndtere dem proaktivt, end at bare håbe på, at de forsvinder. Selvfølgelig gør det ikke det, men sådan er det med al ny teknologi. Jeg vil lade den her debat klinge ud på denne lyse tone. Tak. Giv lige vores panel en stor hånd. Tusind tak skal I have.